Mange små købmænd er mere presset, end de var i forvejen. Lukkeloven er blevet lempet, og de store butikker holder nu oftere og længere åbent. Men nogen har gjort noget. Og for eksempel så kunne det her jo være en sms fra købmanden i den lille by Humlum, der ligger lidt uden for Struer. SMS'er til kunderne med gode tilbud har nemlig igen fået folk tilbage i den lille butik. Her i Lars Daugbjergs købmandsforretning i Humlum nord for Struer blev der længere imellem kunderne, da den nye lukkelov trådte i kraft den 1. oktober. Vi mistede måske 10% af dagens omsætning om søndagen. Og det tvang Lars Daugbjerg til at tænke nyt. Der skulle gøres noget, så vi begyndte at lave nogle ekstra gode tilbud, som vi sendte ud per sms. Kunderne tilmelder sig sms-servicen og får så helt særlige tilbud per sms efter først til mølle-princippet. Vi sender et ekstraordinært godt tilbud ud, som matcher konkurrenternes priser, og som også er billigere end konkurrenternes priser, for at vi kan få det ekstra gang i det om søndagen. Hvis vi ikke havde sendt sms-tilbud ud på de her kleiner, jamen så har vi kun solgt halvdelen af hvad vi har solgt i dag. Men det er særligt om søndagen, at konkurrencen er blevet skærpet, og Lars Daugbjerg derfor lokker med gode tilbud. Kære kunde, dagens tilbud i dag. Mal kaffe 103 til kun 36,95 med venlig hilsen købmanden. Marianne Nygaard er en af de 106 kunder, som har tilmeldt sig sms-tilbudene fra købmanden i Humlum. Jeg synes, det er en rigtig god idé, at han sender de der tilbuds-sms'er, fordi så vælger vi mange gange at handle her i Humlum i stedet for at køre til Struer eller Holstebro. Siden den nye lukkelov trådte i kraft og større butikker har kunne holde åbent om søndagen, har mindre butikskæder som Lokalbrugsen, Spar og Dagligbrugsen mistet omkring 4% af omsætningen. Jo mindre butikkerne er, jo større udfordringer vil de have nu og de kommende år. Man regner med, at der vil lukke omkring 1000 af de allermindste butikker frem mod 2020, og det er klart, at det er en stor udfordring, hvis man gerne vil vinde det udskillingsløb, der er i gang. Men takket være tilbuds-sms'erne har købmanden i Humlum nu vendt udviklingen. Vi har faktisk opnået at sælge det samme, som vi gjorde de samme søndage sidste år, og endda nogle søndag har vi haft en omsætningsstigning. Og hver eneste dag tilmelder flere kunder sig sms-servicen fra købmanden i Humlum.